Så blev endnu et hukommelseskort ødelagt. Det her åndssvagt kamera, det ødelægger min hukommelseskort hele tiden. Så det var en helt bjerg. Så gemmer lige nu. Det kan godt være, at de virker alligevel. Så på et tidspunkt har jeg ikke flere tilbage. Det er derfor, skal jeg et nyt kamera. Jeg kan ikke blive ved med at gøre det her. Fordi det koster alligevel 40 kroner stykker. Så. Jeg har stadig ikke på stykker. Jeg skal købe nogle flere. Jeg køber sådan nogle 32 gigabyte sådan nogle her. Jeg lige står med en masse hænder og lige smide det ud. Jeg er ved at uploade. Hvad er noget dansk flyvideo? Jeg er tørstig og skal lige noget og drikke os. Skal være stand af. Tænk på at købe der er en uge, der går i brusen. Så nu skal vi altså også lave. Vi skal ikke bare ligge der og rådne. Det gulerødder skal steges nærmest time og så. Og så løg, så vi skal lige stege. Gulerødder skal lige stege en 20 minutter før, hvis vi smider løgene på. Så starter jeg. Og putter olie på den her åndsvær pande der. Det er nok rigeligt. Så det skal lige skrælles. Jeg er færdig med alt det andet der. Så den her saks skal på plads. Det er dyrt, hvis den ødelægger. På 80 kroner hukommelse. Jeg ødelægger 2 hukommelseskort hver måned. Det er jo 80 kroner. 80 kroner, sådan 2 der er 80 om måneden, og 10 måneder, det er 800 kroner. Så. Så er jeg nødt til at købe, en nyt kamera, selvom jeg ikke har råd til det. Så. Det er det her åndssvagt kamera, jeg snakker om. Det er et DJI Osmo Pocket i første generation. Man kan få tredje generation for 2.100 kroner. Så jeg har jo den der shopkredit. Man kan betale over 3 måneder. Jeg lægger 700 kroner udbetaling, og så 2 gange 700. Men det var det, jeg ikke skulle jo. Det var det, jeg ikke skulle købe mere på kreditjob. Så skal vi skrælle det her. Så det billigste mad man kan lave, det er stegte gulerødder og løg på ris. Skrælden koster. Vi gør det stille og roligt, så ikke. Man kan godt skære sig i nakken. Man kan ikke stå sådan helt hysterisk. Fordi så man kan skære i sin nakke eller så. Så gør det bare stille og roligt. Sådan der. Lad os skære ind ud med det samme.
Men den er sådan lidt der tyk, så den her taske er over i midten. Så vil jeg skære dem ud. Skære dem ud sådan lidt stykker der. Bare ud sådan nogle skiver her. Skær dem ud sådan nogle skiver der. Så nu gør det stille og roligt. Så jeg står og skærer i mine negle og så. Jeg skal lige skrælle dem alle sammen nu. Så skulle jeg være der går. Så nu begynder jeg at gøre det, men de skal steges. De skal steges deroppe så lang tid som løg. Ellers de bliver helt rå. Ellers bliver de helt rå, og løgene steger på. Men kulder er jo billig. Så jeg skal prøve til at bruge dem igen. Brug noget billigt og smager godt. Så det skal lige stege sådan 20 minutter. Så stegepanden er sådan godt gennemvarm. Så smider vi løgene på bagefter. Den tallerken her. Brug den her tallerken, så prøv at gå i løg. Nå, så starter vi lige løgene 20 minutter. Gulerod. Vasken rent inden løgne. Så går jeg gang med løgne nu. Det er 5 kroner kilo. Men der er også nogle små miniløg.
i den ene, så de i hvert fald er små. Så den smider ud, den er lidt, lidt gammelagtigt. Lad os se den anden. Så det er noget af det billigste mad, man overhovedet kan have. Det er sådan noget her. Ris med stikket løg og gulerødder. Så man kan altså ikke gøre, man kan ikke stege dem samtidig med gulerødder, fordi så skal jeg stege stoppe så lang tid gulerødder. Så. Jeg tror jeg tager tøjet for meget af. Det er nok, det er sikkert. Der skulle jeg lige gå rundt det der skulle lidt på syv med det samme. Så starter jeg helt vildt lang tid. Det tager nærmest en time og starter i gulerødder. Så må lige kigge på det. Det der urkål står også. Så må jeg tage vide, hvornår. Den er 14.30, så 14.45. Så der er en anden knoge, den hedder løg 14.45. Det er den her uge opgået stå. Så han har skruet ned og er på 7. Vi skal ikke stege sig nu, fordi så brænder det på, og så gulerødderne er rå. Thank you.
Så jeg ved ikke, hvordan man skærer løg ud, så jeg gør det på min egen måde. Så jeg er ikke kok. Jeg synes pludselig var nok ikke at være uddannet kok og skære løg ud. Som du kan mærke i mine øjne, det er det jeg ikke kan lide. Ja. Lad os lige lægge den der. Så nu tager jeg og køber gulerødder igen. Men det tager så lang tid. Det kan godt tage en halv time. Det er det, jeg har kun kan se noget ved øjnene, fordi mine øjne er fået løgn. Så er det lige åbent smidt og en gang med. Så må lige tage det der, jeg overgår ikke rigtigt det der. Jeg bruger, at jeg skal have det så dårligt i øjnene, fordi jeg skal lave det her.